Hej du, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg håber virkelig, at I kan høre forskel på lyden i den her video, fordi jeg har endelig fået købt en mikrofon til mit kamera. Så jeg håber virkelig, at det virker for det første, og at lyden er rigtig god. Nu har vi altså nået enden af oktober måned, så derfor er det jo selvfølgelig ingen undtagelse, at der skal komme en favoritvideo. Så jeg glæder mig til at vise jer de favoritter, jeg har haft i oktober måned. Inden vi lige kommer for godt i gang med videoen, så vil jeg rigtig gerne lige vide, hvad der har været dine favoritter i den her måned. Så det må du meget gerne gå ned og skrive en kommentar omkring. Det vil jeg elske at læse, og jeg synes egentlig bare, at vi skulle tage og komme i gang. Lad os starte med beauty-kategorien, og der har jeg først de her produkter fra Youngblood. Og grunden til, at de egentlig er med i den her video, det er fordi, for ikke så længe siden, så gik jeg igennem al min makeup og var sådan, hvad er det, jeg ikke får brugt? Hvad ligger bare flyder, og er der noget, jeg skal skille mig af med? Og der faldt jeg over de her produkter, som jeg bare ikke har brugt i sindssygt lang tid. Jeg købte dem nemlig dengang, jeg døde med akne. Dengang, at jeg havde akne, der var jeg rimelig hys med kun at bruge mineralmakeup. Så hvis ikke du kender til Youngblood, det er et mærke, jeg føler, at der ikke bliver snakket så meget om mere, som der gjorde engang. Det er super godt for din hud. Det er plejende for din hud, mens du har det på. Det går igen og irriterer din hud, tilstopper din porer eller noget som helst. Det er meget mildt og skånsomt at have på. Og så tænkte jeg, de skal ikke bare ligge her og ikke blive brugt. Og det, jeg har, det er en blush, som jeg synes er så smuk. Den her blush, det er en helt perfekt efterårsfarve, fordi den har sådan en kold blommefarve. Og når den kommer på huden, så ligner det bare, at du har været udenfor i koldt vejr, og når du så kommer ind igen, så får du de der friske kinder. Så den her blush er jeg sindssygt glad for. Den er også rimelig pigmenteret, så man skal lige være lidt forsigtig med ikke at bruge for meget ad gangen. Derudover så har jeg også nogle andre ansigtsprodukter, som er deres Natural Mineral Foundation, som er i farven Ivory. Den her har ret høj dækkeevne, så den her har jeg virkelig godt kunne lide at bruge til sådan at spot dække, hvis jeg har haft noget, jeg gerne vil dække. Og det er sjovt, alt her det er løs puder makeup, som bare er overhovedet ikke en ting at bruge mere. Men det er altså virkelig nogle rigtig lækre produkter, fordi de er sindssygt nemme at arbejde med, og man kan arbejde med dem i rigtig lang tid, fordi de netop ikke bare lige tør ind. Sidst så har jeg deres Mineral Rice Setting Powder i farven Light, og den her har jeg været sindssygt glad for at bruge under mine øjne, fordi den er meget lys, som I kan se. Fordi nu er jeg blevet så bleg, at min Laura Mercier puder, som jeg ellers elsker, er blevet for mørk til mig. Så når jeg har lagt min concealer, og så bagefter er gået ind med min Laura Mercier puder, så har jeg lagt mærke til, at min hud under øjnene ser mørkere ud. Så derfor så har jeg været virkelig vild med at bruge den her, og det er perfekt, fordi så behøver jeg ikke at skal ud og bruge penge på en masse ny puder. Jeg kan bare få brugt den her op, og jeg har stadigvæk rimelig meget tilbage. Næste ting i beauty-kategorien er en parfume, og det er den her. Jeg ved ikke, om jeg har vist den rigtig her i en favoritvideo før, men jeg ved, jeg har haft snakket om den før. Det er And Other Stories parfume i duften Midnight in Core, tror jeg. Den dufter så godt. Jeg ved, den har noget musk i sig, og den har noget peber i sig faktisk, så den er lidt krydret, og den er meget sådan lidt unisex. Jeg føler både, at mænd og kvinder ville kunne bruge den her. Den her parfume skulle være lidt en dupe på den der lille Labo parfume, som hedder Another 13, som er sindssygt god, virkelig dyr, men rigtig lækker. Min søster har den parfume, og jeg har købt den her, og så har vi prøvet sådan at dufte dem sådan side by side, og de dufter altså meget ens. Hver gang jeg har haft den her på, så har jeg fået virkelig mange komplimenter, så jeg er virkelig vild med den her. Den holder dog overhovedet ikke lige så lang tid som den fra Le Labo, fordi det her det er kun en Eau de Toilette, og der er jo en grund til, at den fra Le Labo er så dyr, som den er, fordi det er en Eau de Parfum, og den holder rigtig godt i rigtig lang tid. Du behøver ikke særlig mange sprøjt af den, hvor at den her, der skal du nok touch op i løbet af dagen, og du skal bruge lidt flere sprøjt for at få den sådan til at dufte af meget. Men heldigvis så er den ikke ret stor, så har jeg virkelig godt kunne lide at have den med i håndtasken. Så det her er bare en kæmpe favorit. Elsker den, har brugt ret meget af den, jeg har brugt hernede til. Jeg elsker at bruge den her især her til efterår og vinter, fordi jeg føler, at sådan mine blomstrede parfumer, som jeg elsker, jeg føler, at de passer bare bedre til sådan forår og sommer. Og så når vi går ind i efterår og vinter, der vil jeg hellere bruge sådan lidt mere krydrede parfumer og ting, der dufter måske lidt mere sødt eller lidt mere af vanilje. Så den her har været en kæmpe favorit her i efteråret og kommer helt sikkert også til at bruge den her til vinter. Lad os gå videre til fashion-kategorien, og her har jeg faktisk ret mange forskellige ting. Lad os starte med en ting, som jeg virkelig har brugt meget. Hver evig eneste dag har jeg brugt striktrøjer. Jeg har godt nok ikke lige striktrøje på lige nu, fordi jeg har det altid virkelig varmt, når jeg filmer. Men striktrøjer har altså været en kæmpe favorit, og jeg har brugt mange af dem. Og det her er lige tre af dem, jeg har brugt mest. Først så har vi den her, som er min nye yndlingsstriktrøje, som er den, jeg har købt for ikke så længe siden på Trendsales, som er fra And Other Stories. Og så faktisk super lækker striktrøje, rigtig flot farve, meget varm, fordi der er uld i
den, går op i halsen, elsker det hele ved den her striktrøje. Men selvom at der er uld i, så føler jeg ikke, at den krasser særlig meget. Hvis du ikke kan tåle uld, så kan du ikke tåle den her, skal det lige siges. En anden, som jeg har brugt super meget, er den her cashmere strik fra Magasin du Nord. Jeps, super lækker, rigtig blød. Igen, hvis du ikke kan tåle uld, kan du højst sandsynligt ikke tåle den her. Men jeg synes, den her føles så lækker og rar her på. Fordi det er cashmere, så er det bare lidt mere lækkert og blødt frem for, hvis det er en helt normal uldblanding. Den falder super flot, fordi det netop er så god kvalitet. Det er godt nok ikke min, den her. Det er min mors, som jeg bare har haft 20 stjålet, og jeg skal helt klart ønske mig en selv, fordi den sidder bare så flot på en. Altså man kan virkelig se, at det er god kvalitet, når den hænger på kroppen. Altså det falder så flot. Sidste striktrøje er en, jeg har købt ret for nyligt, som jeg købte i en genbrugsbutik til 45 kroner. Hvad sker der for det? Det er fra mærket Part 20, og den minder ret meget om den første striktrøje, jeg viste jer. Den går nemlig også op i halsen og har sådan et meget loose fit. Den er måske ikke helt lige så varm, men den er stadigvæk rigtig varm, rigtig tung og sindssygt lækker. Så dem har jeg virkelig været glad for at bruge. Næste favorit bliver nok lidt svær at vise jer, fordi det er en frakke. Men hvis I har set nogle af mine vlogs, har I set, at jeg har haft den her på. Det er en rigtig lækker uldfrakke, som jeg har arvet af min farmor. Jeg ved ikke, om man kan købe den her i Danmark, for jeg ved, at min farmor har købt den her i England. Den er fra noget, der hedder Society. Men den er bare virkelig lækker og rigtig varm igen. Det er et tema, der går igen, fordi jeg er en frossenpind, så jeg skal bare kunne holde varmen. Derfor har jeg altså virkelig været glad for at bruge den her frakke. Umiddelbart var jeg lidt i tvivl om jeg ville få den brugt, fordi den har sådan det her skotske tern inde i sig. Man kan godt se, når den bare sådan hænger sådan her, at det er en farmorfrakke. Men jeg synes faktisk, at når jeg har haft den på, så har den været super flot, og jeg synes ikke, jeg har tænkt over, at den så så gammeldags ud. Jeg synes faktisk bare, at den har set super luksuriøs ud at have på. Så den her har altså været en kæmpe favorit, og den kommer altså også til at bruge i november måned. Dog skal jeg snart til at have gang i min vinterjakke, fordi jeg kan altså ikke holde varmen. Det kan jeg virkelig ikke. Næste favorit er et bælte, som jeg elsker. Nu ser jeg lige reklame, fordi jeg har modtaget den her i gave af Igen. Men jeg er generelt kæmpe fan af Igens bælter, fordi du kan vende dem om. Det kan både være sort, men det kan også være brunt. Og det man egentlig gør, det er bare, at man tager den her lille buckle af, og så kan du vende den om, og så hvis du sætter den på igen, sådan der, så har du lige pludselig et brunt bælte frem for et sort bælte. Jeg synes, det er så genialt, og jeg har brugt det her så meget. Jeg har også deres andre farver, både i grå og i hvid, og i lyserød og i blå, men det her, det er altså min yndlings, fordi det er bare så klassisk, og det passer til så mange ting, fordi det netop er så classy. Jeg elsker at bruge den sorte side sammen med mine sorte loafers, fordi de er sorte med gulddetaljer. Jeg elsker at bruge den brune, hvis jeg har en brun taske på til, eller hvis jeg har bare et mere brunt outfit på, og det har jeg ret tit, fordi jeg har ret meget i brun, og den er i så god kvalitet. Og jeg synes, altså selvom at jeg har brugt det så meget, så synes jeg overhovedet ikke, at man sådan kan se på det, at det ser brugt ud. Tværtimod, så synes jeg faktisk bare, at det bliver bedre, fordi det bliver mere medgørligt. Det bliver blødere, og det bliver mere lækkert at bruge. Så det her er bare mit absolut yndlings. Nu snakkede jeg lige om min loafers, og det har faktisk også været en kæmpe favorit i den her måned. Det er min sorte loafers fra Copenhagen Juice. Som I kan se, så passer det jo helt perfekt, hvis jeg har mit sorte bælte på med gulddetaljer og dem her på til. De her har lige skulle gås til. Det er ægte læder, og hvis I har haft et par læderloafers, så ved I godt, at læder skal altså lige gås til. Jeg har endelig fået gået dem til, hvilket er rigtig dejligt, så jeg kan bare gå en masse i dem. Dog, hvis jeg går hele dagen i dem, så kan jeg godt få lidt ondt i fødderne. De er så klassiske, og de passer bare til alt, og jeg synes, det her er den perfekte loafer. De er sådan den perfekte mellemting at være chunky og ikke være for chunky, så du stadigvæk kan bruge dem som en lidt mere fin sko. De passer bare til alt, og de er så nemme at bare lige swoops ned i, og så har du bare super flotte sko på, og det elevator bare et hvert outfit, synes jeg. Sidste fashion favorit ved jeg, at jeg har vist jer før i en video, men nu viser jeg den igen, fordi jeg er så glad for den her taske. Det er en tote bag fra Igen, og den her er bare så genial. Hver gang, at jeg har den på ude i offentligheden og er sammen med mine venner eller familie, så siger jeg bare altid til dem, hvor glad jeg er for den, og de giver mig bare ret i, at den er helt perfekt, fordi når du bare har den over skulderen, så ser den ikke særlig stor ud. Altså, det ligner bare en lille skuldertaske, men den her kan du have hele dit liv ned i. Altså, jeg har endda haft min store hydroflaske hernede. Den kan sagtens være der. Jeg har haft en striktrøje hernede i. Jeg har haft en madpakker hernede i.
jeg har haft alt hernede i. Og det, jeg synes, der er så smart, det er, at du kan lukke den. Det synes jeg bare ikke, at nok tote bags, de kan. Og en ting, som jeg virkelig har været vild med ved den her taske, det er den her lomme. Jeg har aldrig rigtig brugt den. Men den her måned kan jeg love jer for, at jeg har brugt den, fordi jeg har læst den her bog, som også er en favorit, som vi lige kommer ind på lige om lidt. Den passer seriøst helt perfekt ned i det her rum. Og jeg har været så opslugt af den her bog, at jeg har bare skulle have den med mig overalt. Og prøv lige at se, den ligger lige her i bogen. Som I kan se, der er den. Den passer jo helt perfekt hernede i. Det har jeg synes været så glad for og så vild med. Fordi så har jeg bare kunne læse i min bog, hvis jeg lige har haft en lille pause. Og så har jeg bare kunne have den med mig overalt. Jeg synes, den er så god. Kæmpe fan af den her taske. Som sagt, så har den her bog også været en favorit. Og det er en Colin Hoover-bog, selvfølgelig, som hedder Tilstå. Hvis jeg har set min vlog, så har I også set, at jeg har snakket om den. Men jeg er blevet færdig med den nu. Det har seriøst taget mig en uge at læse den her bog. Det er nok noget af det hurtigste, jeg har læst en bog. Den er virkelig god, den her. Det er ikke den bedste, jeg har læst. Men af mit hjerte, da jeg læste den her. Altså, den er så fin, den her fortælling. Den er så nuttet, den er så fin, men den er stadigvæk også hård og barsk, ligesom alle Colin Hoovers bøger er. Og da jeg læste de sidste kapitler og var færdig med bogen, så tænker jeg bare af mit hjerte. Den hedder Tilstå, og uden at spoile for meget, kan jeg så afsløre, at der er en masse tilståelser i den her bog, og alle tilståelser, der er i den her bog, er altså rigtige tilståelser, som anonyme læser har sendt ind til Colin Hoover. Det synes jeg er så crazy at tænke på. Så hver gang, at jeg har læst en tilståelse, så har jeg lige stoppet op og været sådan, wow, tænk, der er nogen, der går rundt og bærer på det her i virkeligheden. Det har været lidt barsk, synes jeg. Men den er seriøst så god. Så hvis du gerne vil til at i gang med Colin Hoovers bøger, og du føler, at nogle af dem godt kan være lidt for hardcore, eller lidt for sørgelige, eller lidt for voldsomme, så er den her en rigtig god en at starte med, fordi den er ikke helt lige så sørgelig, som nogle af hendes andre bøger er. Jeg græd i første kapitel, skal det lige siges. Det var et ret hårdt kapitel. Men resten af bogen, der græd jeg ikke på noget tidspunkt. Men jeg har virkelig både grint, højlydt, jeg har fniset, jeg har smilt, og jeg har set rigtig trist ud, mens jeg har læst den her bog. Sidste favorit for den her måned er de her høretelefoner, som jeg også godt ved, jeg har snakket om før. Men det er altså længe siden, jeg har snakket om dem. Men det er fordi, jeg har været sindssygt meget på farten. Nu kommer jeg ikke til at kunne høre noget som helst. Jeg har været sindssygt meget på farten i den her måned, og derfor så har de her altså bare været geniale. De er rare at have på, de lukker alt lyd ude. Jeg har virkelig været meget ude at rejse i offentligheden her i den her måned. Jeg har kørt frem og tilbage mellem Aalborg og Thisted og Aarhus, og der er de altså bare så dejlige at have med til bare at kunne lukke sig totalt inden, glemme hele omverdenen og så bare lytte til det, jeg lytter til. Om det er podcast eller lydbog eller musik. Jeg elsker det. Rigtig godt køb. Jeg er så glad for dem. Men det var sådan set alt for den her video. Jeg håber, at du nåede så med, og jeg håber, at du synes, det var lidt spændende at se, hvad der har været mine favoritter i den her måned. Jeg elsker at filme de her gamle YouTube-videoer. Jeg føler, at det er lidt ved at komme tilbage igen. Jeg føler, der er flere af os her på YouTube, som begynder at lave de her gammeldags beauty-videoer igen. Hvis du også godt kan lide de her gamle YouTube-videoer, så må du meget gerne give den her video et like. Så ved jeg nemlig, at du gerne vil se mere. Ellers så vil jeg bare ønske dig en helt fantastisk dag. Husk, at du er helt perfekt, som du er, og jeg er kæmpe fan af dig. Kan du have det mega godt, til vi ses igen.